Så er det 1. oktober igen. Jeg står godt nok på arbejde i dag, men jeg tror lige, jeg kan snige mig til en times jagt her for monsteren. Ja. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan skyde mig et dyr. Jeg kan bare se, hvad der foregår på terrænet. Så men, det bliver spændende. Jeg har lige sat ind i skoven i en time. Ja, men der skete ingenting. Jeg støttede den over, når jeg gik på plads. Og lige når jeg kiggede til en uhøste mark her, men det blæser så vist for mig til morgen, til de kom rundt. Her plejer altså også at gå et par dyr i. Det var havre, der aldrig blev taget. Hun kom ind på 8-9 meter. Jeg kan spise ageren her, hun har drejet. Jeg sidder lige siden af. Det lød til, at det var godt klask, så nu må vi se. Men, hun løb først den vej der, så drejer hun og løb tilbage igen til, hvor hun kom fra. Så for lige halv time, 20 minutter og halv time, så kigger jeg efter hende. Den 2. oktober. Nu går jeg lige smutter der om morgenen og så to dyr, og i morgen til aften så ingen dyr. Nu er blod igen. Her var den. Ah, ja, ja. Så er den ikke løbet anden. 80 meter. Er den derovre igen?
Ja. Ja, men der er mange fasaner her. Ja, derfor. Der kommer ikke bare ind og tager den der. Nej. Ja, det var lidt højt skud, men det er da fint nok. Ja. Det er det lunger. Det er fint nok. Jeg kan godt se, at det var lidt højt, men lidt tilbage. Ja, det var fint. Den er ikke gået, hvad er det, 80 meter over til vores skøfrand. Men den har lige taget sådan en omvej der. Så, det bliver fint. Fint efterårsdyr her. Jeg har lige svejsen på, for der var intet blod de første 20 meter. Så vil jeg ikke gå og rode. Så kommer han, og så går vi 80 meter og finder den. Men der, det første blod, det kommer først efter 40 meter. Så var der var så masser af blod. Men der var ikke en dråbe de første. Først halvdelen af turen, så jeg turde ikke gå på den. Men så er det jo fint, han lige kommer og hjælper. Så